du her på min tråd? Ja, mav. Hej alle sammen, og velkommen til det video, som i dag bliver en Paris Outfits video. Fordi da jeg var i Paris, optog jeg to outfits, som jeg havde. Jeg havde faktisk tre outfits, jeg havde optaget, men jeg har desværre mistet det første klip. Så derfor tænker jeg bare, at det ville være sjovt nok at se de to andre outfits alligevel, fordi jeg har gjort ret meget ud af de her optagelser her. Og jeg har fået Alex til med at filme dem, så kæmpe stor credit til ham. Det er mega fedt filmet, og det er mega nice lavet, så tak Alex. Jeg synes bare, det var en sindssygt fed lookbook på en eller anden måde, og sådan fedt at vise mine outfits foran sådan Eiffeltårnet og sådan forskellige ting. Og derfor kunne jeg rigtig godt tænke mig at lave det. Det har været sådan lidt en drøm altid at lave sådan noget, når jeg har været i udlandet eller sådan noget, men jeg har aldrig fået det gjort. Jeg ved godt, at videoen er en lille bitte smule kort, men den er mega fed, så bare se med her. Yeah.